Nej. Stativ, stak, kit, kasket. Hey! Der er en ting i verden, jeg ej kan forstå. Og det er, hvorledes en kusse kan gå. En kusse, som hverken har arm eller ben. Den går lige så snart, man piller ben. Hver dag skal jo være perfekt. Folk har jo haft en billet i hånden i et halvt år. Vi sælger typisk billetter fra december af. Og så hænger det på køleskabet i halvt år. Så det kan ikke hjælpe noget, at vi kommer ud, og det er sådan lige, vi går i gang, når vi har lyst. Og hvis ikke lyden lige er sat op, så er det jo, altså det skal være super proof hele vejen rundt. Chop up a doop-a-doop-doop. Oh, chop up.